skal i dag prøve at lave noget, som jeg faktisk gerne vil lave i super lang tid. Mine damer og herrer, som I kan se, jeg har nogle af de her in real life kort, vi skal åbne med en masse random spillere i, og det er altså dem, der skal bestemme mit FIFA-hold. Kunne du også godt tænke dig at få fingrene i nogle dejlige, lækre, saftige FIFA-coins? Jeg snakker om FIFA-coins. Så kan du tjekke buymmog.com ud for at få markedets nok absolut billigste coins. De har god service, hurtig levering, og så er det selvfølgelig 100% trusted. Og hvis I bruger koden Krause the Checkout, så kan I få 10% rabat. Alle køb er på eget ansvar. Så ja, som I kan se på skærmen her, vi har et helt tomt hold inde på FIFA, og jeg har 5 pakker, der er 12 spillere i hver. Det vil sige, vi får i alt 60 spillere. Yes, hurtig hovedregning. Yes sir, jeg fik også 12 i matematik. Stop the cap. Det er ikke det, det skal handle om i dag. Vi skal sådan set bare åbne de her packs her. Og jeg ved ikke rigtig, hvordan det kommer til at fungere helt præcis, fordi altså, som sagt, vi får 60 spillere, og der er 11 på et hold. Så det er sådan lidt, om man skulle tage nogle specifikke fra hver. For jeg pakker, I don't know. Jeg ved det egentlig ikke rigtig selv. Jeg tænker, umiddelbart kunne det være fedt at gøre sådan, at jeg skal tage 2 spillere fra hver enkelt pakke. Fordi så får vi 10 spillere, og så er der 1 tilbage på holdet. Det er, jeg finder ud af det. Men jeg synes i hvert fald bare, at vi skal hoppe direkte ud i det, så lad os tage den første pakke her. Det skal sige, at jeg er blevet tilsendt de her pakker gratis af Top, som er dem, der laver de her match-attacks-kort. Det er ikke betalt eller noget af det her, de har ikke bedt mig om at lave den her video. Jeg gør det rent skær af egen interesse. Så ud i det her, vi får, starter med at få en Spinazzola, okay, spændende. Næste kort har vi en Ivan Perisic, Buscagli, von Oyarzabal. Angelino. Vi får en Fikayo Tomori. Okay, not bad, not bad. Så får vi altså Benfica-keeperen Vlaco Dimos. Ja, sådan noget af den stil. Og så hopper vi altså til, der er de her special cards, man bare er garanteret at få i hver pakke. Vi starter ud med den første, som er en Thibaut Courtois. Så får vi altså en Saïd Benrahma i det her signature style. Der er en masse forskellige slags special cards, man kan få. Men anyways, vi har 2 kort tilbage. Det første, det er en Harry Kane, mine damer og herrer. Harry Kane, let's fucking go. Og sidst men ikke mindst har vi en Luka Modric. Så det er faktisk en decent pakke. Der er for eksempel kort som Thibaut Courtois, Ivan Perisic, Tomori osv. Men anyways, vi hopper videre til pakke nummer 2. Wait, what the fuck? Okay, jeg starter ud. Det her, det er vitterligt det første. Det var det her, jeg så, da jeg åbnede pakken. En Erling, what the fuck, Black Edge Edition, what the fuck, et nice kort det der det er. Altså, jeg samlede på de her Match Attacks kort, da jeg var sådan, I don't know, 10 år eller sådan noget. Altså, det var the shit, da jeg voksede op. Altså, det var mit childhood, det her. Jeg havde cremet i bukserne dengang over at få det her kort, det gør jeg stadig. Fuck, det ser sygt ud, det her, bro. Og vi får også en André Ter Stegen her, okay. Vinicius Junior, matchwinner, not bad. Så nu har jeg så nu gider ikke at sidde og vise jer hver enkelt pakke, eller hver enkelt kort, jeg får i hver pakke. Så nu nøjes jeg bare lige med at vise de bedste, vi har fået. Thiago Silva, og så er der også en NQ. Det kan noget. Men næste pakke. Vi får en Joao Cancelo. Fik også en Angelino igen, det her signature style. Jeg synes, det er vanvittigt fedt kortdesign, de har lavet der. Vi får en Emil Smith-Rowe, og så en Roberto Firmino. Messi's største fan. Rodrigo de Paul. Så godt ud so far i hvert fald. Vi har 2 pakker tilbage. Vi får altså både en Wan-Bissaka, en Martinelli, en Chamberlain også her. Vi får en Manuel Neuer. Det er nice. Det er vildt nice det her også faktisk. Du også sagtens bruges til noget måske. Vi får en Alexander Isak også i den her, specielle sådan, heritage, altså basically sådan en retro design version. Fucking fedt. Vi får altså også en Man of the Match signature style igen med Ashraf Hakimi her. Vi får en Bukayo Saka også. Og dermed så har vi altså den aller sidste pakke her, mine damer og herrer. Det har faktisk været virkelig decent indtil videre, så jeg håber, vi kunne slutte af på noget. Der er bare en lille smule godt. Okay, det var faktisk rimelig decent det her. Vi får en Leroy Sané, det her styler version. Bamse Basse, matchwinner. Morales her i Man of the Match signature style. 100 Club, Marco Verratti. Jeg vil sige ordentligt til, efter at åbne de her 5 pakker her nu, så ser det faktisk virkelig, virkelig fornuftigt ud. Jeg tænker, vi kan få noget godt ud af det her. Mine damer og herrer, jeg har officielt fundet frem til det hold, jeg skal bygge. Og I kan se et billede af det her. Jeg har lagt kortene ud af, som jeg basically har fundet frem til, hvad skal jeg have på holdet her. Jeg er kommet frem til, at det er de 11 spillere, jeg skal bruge. Vi kan se, at vi er på et helt tomt hold her. Jeg har valgt at gå med 4-4-2-formationen, så vi selvfølgelig skulle se, på den måde jeg har lagt kortene på. Og det eneste kort, jeg faktisk allerede havde liggende i klubben i forvejen, det var som sagt den her Isak. Jeg har faktisk ikke prøvet ham efter, at have fået sin plus 2 opgradering, så jeg er meget spændt. Og bum, mine damer og herrer, her har vi altså det hold, vi stiller op med ind i
selve spillet. Så jeg har prøvet at gå med basically så mange special cards, eller deres, det bedste special card, jeg overhovedet kunne få for mine coins. Jeg havde ikke super mange coins, jeg havde sådan lige under 1 mil liggende. Men jeg endte med at alligevel kunne få for eksempel One Piece Sarkas, hvad hedder det, ja, World Trader Knockout, whatever, whatever. Ja, jeg fik hans kort, og så fik jeg Tomori Inform her, Thiago Silva i sin World Cup Team Tournament. Fik Bukayo Saka i det her World Cup. Yes. Så har vi ham her, Modric Road to the World Cup. Og sidst men ikke mindst har vi altså Haaland Team of the Week up for an. Det var det jeg kunne få. Igen Courtois Team of the Year for dyr. Cancelos, alle hans special kort er for dyr. Det er Vinicius Juniors kort også, I'm sorry to say. Og så prøvede jeg faktisk også at få en sådan DePaul Winter Wild Cards, indtil jeg fandt ud af at det var en SBC. Så ja, det var fucking ligegyldigt. Men ja, det var det bedste jeg kunne gøre det her. Det er ikke fuldstændig vanvittigt, men det er heller ikke sådan jeg sidder og tænker at det bliver helt umuligt at vinde kampe for os det her. Så ja, skal vi ikke bare få det testet af? Wow, han, okay. Han kan bare gå igennem hele forsvaret. What the fuck? Okay, jeg skulle måske have scoret der, men jeg tror, jeg var mere fokuseret på, hvor nemt det bare var for ham at løbe igennem der. Ui, Modric. Ui, det er godt lavet. Hvor er det frækt? Okay, Haaland, den her gang. Kom. Brother, så bliver den reddet på stregen. Laver du sjov med mig? Haaland. Come on. Isak, nu er der frit mål. Nu skal den altså være der. I'm sorry to say. Thank God. Jeg skal godt sige. Hvis han brænder nu, så er den helt galt. Oh, come on, Haaland. What a ball. Over til venstre, skøj den. Altså, hvordan scorer jeg ikke flere mål, end jeg faktisk gør? Okay, han kunne det mindste. Jeg var også bare sådan. Altså, jeg vil faktisk gerne se, hvad min expected goals var der. Fordi det var voldsomt, jeg kun scorede et mål. 2,4 expected goals. Jeg skulle have scoret cirka 2,5 mål på de chancer. Jeg scorede enkelt. Come on. Så. Han løber bare. Det går stærkt. Isak er det her. Gør det til 1-0. Fantastisk kontraangreb. Vi kører der, mand. Åh gud. Lad være. Ronaldinho, gå væk. For fuck's sake. Ja, lige præcis. Come on, Haaland. Den her gang. Ikke skuff mig. Tag den med. Højre skøjten. Se, det er jo så problemet, når jeg spiller Division Rivals i 6. division. Folk rykker ikke på keeps. Jeg stod og ventede på, at han rykker på sin keeper. Det skete ikke. Ja, yeah, 13 skud mod 3. Jeg burde virkelig være foran her. Come on, Haaland. Det er godt lavet. Fucking finally. Oh my days. Det er det mest fortjente, jeg nogensinde har set det der. Det er fuldstændig fortjent. Sorry, jeg skal lide med det. Hold kæft, mand. Vi har siddet på den her fra start til slut. Det er fuldstændig vanvittigt, at jeg faktisk kommer foran. Men endelig. Her er det fucking lue. Vinicius Junior. Det er godt spillet. Helt fri her, sjov kan se. Okay, det var vanvittigt godt taklet af hans forspiller. Shit. Lyder til Haaland. Og så skal der lukkes og slukkes. Den skal være der nu. Der var offside. Den skulle selvfølgelig også bare være der i første omgang med Haaland. Oh wow. Okay, hold da kæft. En aflevering, det var. Åh gud. Wow. Det kommer man simpelthen igennem på. Du laver sjov. Det er en aflevering. Hvordan er det så nemt? Jeg forstår det. Jeg forstår ikke det her kamp her. Det er det største gang bullshit, jeg længere vil vinde til det her, mand. Okay, come on. Sidste chance. Haaland i 90. Are you kidding me? Kan vi nå det nu? No. Oh my fucking god, hvor er det der til grin? Jeg har aldrig i mit liv oplevet et større tyveri. Hvordan at den her kamp ender 2-2 er mig en kæmpe gåde. Hvordan vi ikke scorer på vores 22 afslutninger. Oh my fucking god. Det er godt lavet. Okay, thank fucking god. Finally kunne vi da putte bolden i kassen. Det var da på tide. Det er godt lavet, Saka. Og ja, Haaland, nemste job i verden. Der er en vej. Det er en motorvej. Den løber du ud af. Udenom keeps. Han rykker på keeps. Vi ligger den ind med højre skøjten. Finally. Oh my god. Here we go. Haaland, den her gang ikke noget at vente på Vinicius. Fuck det. Nu skal vi bare have nogle mål. Nu skal vi bare have nogle bolde i kassen. Nu jeg gider ikke det pisse mere. Så, Vinicius Junior, nu er det din chance. Det her det er din mulighed, Vinicius. Udenom keeps. Thank god. We did it. Haaland, come on. Direkte. Kurs mod mål. Den har vi med dernede. Hey, vi fik en sejr. Yes, sir. Så jeg shoutout selvfølgelig til Tops, som har sendt mig de her kort her match attacks. Tak fordi I så med alle sammen. Peace out.